Aircold intelligent køling er et komplet kølesystem opbygget af højeffektive komponenter, der med interaktiv kommunikation sikrer, at køleydelse leveres med et minimalt energiforbrug. Når kølevandet kommer retur til kølesystemet med det opvarmede vand fra produktionslinjerne, køles det af systemets udendørskomponenter. Er vandet varmere end udetemperaturen, sikrer Aircolds kølesystem, at der anvendes den mest energibesparende køling, Aircold frikøling. Frikøleanlægget er forsynet med modulerende energispareventilatorer, som altid tilpasser sig udetemperaturen og garanterer højeste køleeffekt til laveste energiforbrug. Aircolds frikølesystem kan køre med hel eller delvis frikøling i op til 90% af driftstiden og garanterer en optimal køling både for miljø og økonomi. De frekvensstyrede lavenergipumper tilpasser sig det aktuelle kølebehov og garanterer altid det laveste energiforbrug. Når vandet forlader pumpestationen med Domino chilleranlægget, vurderer det intelligente system, om der er behov for yderligere køling. Chilleranlæggene er inverterstyret og anvender en præcis og energibesparende kapacitetsstyring. Er der brug for køling fra Domino-chillerne, vurderer systemet behovet og køler vandet med laveste brug af energi. Domino-modulerne kan kobles sammen og styres efter en overordnet logik. Man kan også agere enkeltvis. Enhederne har interaktiv kommunikation med henblik på at minimere energiforbrug og køre efter mest optimale driftspunkt. Det modulære koncept giver løsningen et stærkt fundament og medfører en uovertruffen driftssikkerhed. Domino-chillerne er modulopbyggelige, hvilket sikrer mod driftsforstyrrelser og nedbrud. Sker der udfald på et modul, registreres af de øvrige moduler, og systemet øger kapaciteten på de øvrige moduler. Ingen nedetid og intet tab af kølekapacitet. Et system, der garanterer driftssikker køling 24/7 non-stop. Aircolds intelligente system tilpasser sig øjeblikkeligt systemets kølebehov. Øges belastningen i fabrikken, er der større behov for køling. Derfor tilpasser kølingen sig proportionelt med belastningen, men altid med fokus på laveste energiforbrug. Aircold intelligent køling installeres altid med henblik på største fleksibilitet. Systemet er modulopbyggeligt og kan udvides efter behov, så det følger virksomhedens krav til en fremtidssikker løsning. Aircold intelligent køling kan monitoreres online fra et hvert sted i verden med internetadgang. Skulle der ske fejl, opdages de øjeblikkeligt og meldes til alarm- og overvågningssystemet Aircold Supervision. Systemet tilgås fra Aircold Alarmcenter, og i 90% af tilfældene rettes eventuelle fejl online, uden at have serviceteknikere på pladsen. Rettidig omhu og en konstant finger på pulsen gør, at fatale fejl ikke får lov til at udvikle sig. Aircolds fleksible system passer til et hvert behov. Se mere på www.aircold.dk.